Kom væk! Nej! Åh, shit, hvor er det? No, please, no again, like. Please, no, disconnect me, bye. Shut up. Synes jeg lige så. Mip, mip. Jeg ikke skide her igen. Kan jeg det her? Nej! Clutch eller kick? Han clutch, ikke? Hey! Okay, guys. Hvorfor er I sådan nogle idioter? Hvad? Clutch eller kick? Regler. Hasselnødder. Jeg skal hække mig selv. En douche. Push mig events, please. Push mig events. Ronny, sæt dig ned. Ronny, du skudt under mig dybt. Kan det godt finde en, hvor Myrerne og Egon Halm de er sex? Nej, det kan jeg godt nok ikke gøre. Det kan ikke være frygteligt, hvis han bliver taget af bagfra. Det var sjovt. Jeg er lidt bange for at tabe. Så kan jeg ikke engang gå. Jeg kan ikke hoppe af den heller. Jeg kan ikke, når jeg er på kanten, så kan jeg ikke hoppe af kanten. Nej! Ikke før du. Uha. Shit. Så jeg kan se der smoken, så det er hurtigt ud af den. Nej. Det er den flagmus. Vil du se noget sjovt, Mikael? Nej, han er så low igen. Han er så fucking heldig, mand. Det sagde jeg. Det er bare ved det sjovt, mand. Hop! Kan du så fucking dø, mand? Fuck, var han hen? Ej! I regret nothing! Fuck you, mom.